Jeg kan godt se det, hej. Hvad var det, du sagde? Til? Hvad var det, du tog? Den forreste, som den, der er tættest på os? Har det? Palisaden på højre fløj! Jeg er ved palisaden på højre fløj! Vent! Jeg kan ikke lige nu! Jeg vil rigtig gerne. Fik du høvl? Der ramte bare lige næsten i ved siden af bollerne. Jeg sad bare og ventede på, hvad du gjorde. Han skulle bare lige have en byse, han begyndte at kigge over mod dig. Ja. Det var tavligt. Der er ikke mange tusinder af magasiner her. 70. Der er flere end i Kolden. Det føles svært, for det er vanskeligt. Ja. Ja. Han. Ja. Det er ham der. Hunden. Ja, hund. Jeg tror, vi spiller en mask. Det duger lidt, det her. Har du fået en trap på? Det er dig. Så er sådan der. Masker du godt. Siger. Har vi en god elektriker?
Min, den duer heller ikke nu. Den her, hvordan det bliver? Hvad er det? Ja, det skal binde sammen med det her om. Det sidder helt om, så jeg. Du er en helt forkert soldat. Ja, ja, ikke skidt. Den får nok samme problem som før. Du har de to bæltestykker her. Nå, ja, okay. Bare lige suge maven ind. Det går det. Den bunder ikke. Men der er mange magasiner. Hva? Der er mange magasiner. Det har jeg jo brug for, jo. Det er fedt. Fem til, at det er fyldt op, du har alt den og den. Ja. Ej, det kræver her, at det skulle have i fællesmæssige runde. Så det var lejlighed til det. Jeg fandt ikke ud af, hvad der var. Jeg vandt så. Det godt. Ja. Jeg synes, vi skal lave noget 3 mod 3. Med maskinevær på hver hånd. Det synes jeg ikke. Jeg fandt ikke ud af, hvad der var. Det er jamen kun. Nå. Det er skilt det hele af samme, det er ganske fint. Ja, så den faldt nu, ja. Ja. Nej. Jeg tror, den begyndte, den har skudt nogle kugler, som I sagde, der, jeg ved ikke, om det er dig, jeg sagde. Han har motorstop. Ind i, der lå en kugle i... Piben. Ja, i, ja. Den har begyndt at køre den i, det der, der var inde i. Ja. Altså, der er skummen der. Ja. Det er pillet ud af skummen nu. Ja. Og så fandt jeg ud af, at der mangler den der stiftbær til at hoppe op den, til at justere hoppe op den. Den der gummi en? Nej, den der, man skruer ned, for at den påvirker. Nå, den der ledning en. Ja, som du nu har en ledning en. Ja, det, dem rykker den mere ud. Ja, tydeligvis. Det er også flere for det siden, når man prøver at hoppe op gummi den over. Ja. Jamen jeg tror faktisk, jeg kan faktisk ikke huske, om det er mig selv, der har pillet den helt af. Så skal du på højkant. Finurlig måde. Jeg er en glad og finurlig kanin. Ej, ikke lige sidde og kigge væk. Ikke lige sidde og kigge. Det er alt pinligt. Jeg flager om det. Har du ikke set den med Andreas Bo? Ja, bare... Nå, den der! Jo, ja. Skal vi komme? Glad og finurlig kanin. Har du ikke set mig derovre? Jeg var fuldstændig tildukket, så okay. Ingenting til sidst. Du kiggede bare mig over mod døren, og jeg havde sådan en halv lignende hovedstuk mod, og jeg sad bare og kiggede på dig. Ah, nu kommer han snart lidt frem. Så begyndte du at sidde og rode med et eller andet stort gang. Den her, den er lidt tung at storme med. Ja. Men det er meget sjovt. Ja. Det var heller ikke Josef stående. Jeg sidder stille for længe sidst, men du kiggede bare mere og mere og mere sidst. Og... Det er bare hernede, altså bare løb. Jo, det er bare at gøre en selvmord. Se om man kunne drikke nogen med sig. Hvor gammel er det der nærkampshus, der står ude på fældet? 1000. Det her er. 1000 gammel. Ja. Eller hvad for et tænker du på? Det der bliklort eller det der trælort? Trælort. Det er 1000 år gammel. Mindst. Det er godt imponeret. Ja. Det var lavet af jern. Belagt med træ. Ja. Trappelagt jern, kalder de det. Over der. Det er en speciel maling, vi har inde her. Hvordan... Jeg har fumlet med handsker der, det var virkelig over at sætte, ikke? Ja. Er den tændt? Ja, langsom. Rød. Langsom rød. Det er lort, så optager den. Ja. Der var fejl. Hvad for en fejl? Næsen skal være fri af, før det ikke duger. Du kunne have. Åh, kunne du huske gamle dage, du skulle have støvtøjklæder foran næsen? Jeg kan huske... Det var under loven. Det er næsen, vi skal efter noget. Ja. Næsen. Lige lave sådan en emø på ham. Ja. Og så den røde og lyser resten af, så er den nem at finde. Det er kun mig, der kan lave den på emø. Jeg kan garanteret godt lave den herfra. Ja, du har mask på, så... Er vi klar? Jeg er klar. Der siger holdene. Jeg er sammen med dig. Vi er tysker, ikke? Og jeg er mod ham der. Nej, det er du ikke. Jeg er tysker. Du har nogle... Ja, det er fra... Mest. Ja. Ved jeg ikke, tager I det? Ja. Også tre, mod jer. Det er jo kun ham der kan løbe. Vi andre, vi er stationer. Ja, men så er det også startet huset. Okay. Ja, det er jo. Eller hvad siger I andre? Motor. Tak, Robert, siger de andre. Ja. Vi gør dig en pæs en anden gang, Robert. Ja, men ved dig, så er det, at I kommer ind på den der. Nå, skal vi lige have et gruppemøde? Ja, lad os komme. Jeg foreslår, at vi stormer lortet.
i stedet for bare at ligge herude stationært. Jeg foreslår, at I lægger noget ild ind, og så går jeg højere om ind til hundehullet. Det kan vi godt. Det kan vi også godt. Så skal vi bare have noget ild om på højre side. Ja. Hvis vi bare koncentrerer ilden i højre side, ja, tager du flankesikringen i venstre side så? Så tager jeg flanke i højre. Så lægger jeg mig herovre. Og når jeg så er ved at være godt inde, så må I gerne trække med frem. Jeg lægger mig nede på vejen, der er lige ved de tre træer. Ja, lige præcis. Ja. Og så har du fra huset og mod venstre. Og jeg er fra huset mod højre. Yep. Fe. Vi er i gang! Maskerborg! Hvad så? Ja tak, Kyne! Færdig af, Peske! Oh yeah! Det var fedt!